Oj, der kommer en lige her ud fra. Skal vi stoppe ham? Den kom der indfra. Ja, goddag her. Ja. Goddag, goddag. Det kan vi godt. Ja, det er Jon. Kommer der indenfra, ja. Så jeg tænker, lad os bare få ham tjekket igennem en gang. Oj, han har taget noget op, pas på. Goddag, goddag. Jamen, jeg var lige oppe og se, om der var bare nogen deroppe, det var der ikke. Nå, for filen. Hvad siger du? Ej, jeg er sgu ikke glad for, at du kigger i bilen, må jeg nok ærlig indrømme. Men jeg kan da åbne den for jer. Kan du lige komme ind til siden af dig? Ja, selvfølgelig. Det er godt. Jamen, går du med frivilligt til det, eller skal vi gøre en teknisk? Jamen, skal jeg ikke bare åbne bilen, så kan I jo tage det, I skal have. Jo, så tjekker jeg lige hurtigt dine lommer imens, ikke? Jamen, jeg går lige og åbner en gang. Bare rolig, jeg slukker, jeg snakker lige slukker. Jeg havde en pistol på, så bare vær klar. Jeg kigger lige her om en gang til, om jeg kan lide. Nu prøver lige at åbne en gang her om, og se om jeg kan gange. Hold da kæft. Må jeg tjekke din lommer en gang her? Åbner det. Ja, det er klart. Kollega, er du okay? Kollega, kan du høre mig? Hallo, kollega? Og lige, vi skal hoppe op 03, han er lige kommet ind. User left your channel. Channel switched. Vi skal hurtigt have dig ind i bilen. Vi tager den igen. Så skal vi give den her ikke engang på andre.
hurtigt få jer ind. Hold da kæft, der er gang inden, mand. Åh, oh, Stig Fritz. Er han okay? Nej, det er han ikke. Oh, nej, det er han ikke. Men ikke mere det, skal jeg da hilse at sige. Det var 2 sekunder, imens jeg tjekker det sygesikring. Ej, er det endnu en Midtjylland-fan, mand? Jeg gider ikke se på dem, mand. Er det kritisk? Er du okay, eller hvad, Fernando? Han er Brøndby-fan. Ej, Santiago. Eller hvis vi skal tage Premier League, hvad er du så? Hvad så? Hvad er der sket med ham, Mathias? OB. OB. Er du okay, Santiago? Hvad fanden er der sket med ham, Mathias? Jeg ved det ikke. Hvorfor fuck spiller du? Okay! Hvad helvede foregår der? Bare kast ham ind i skrivebordet. Giv mig 2 sekunder, imens jeg tjekker det sygt. Slap nu af. Ha' det lidt sjovt en gang imellem, ikke? Jeg kan godt se, at det er lidt trælles. Det er ikke helt sjovt. Nej, men altså. Alt ser ud, som det skal være. Han behøver ikke at være sur. Åh, der kommer en Midtjylland-fan. Midtjylland! Jeg gør plads her i sengen. Jeg gør plads her i sengen til ham. Yes. Hvad er sådan, Jacob, har du banket panser ned, eller hvad? Ej, skal der fandme ikke op og ligge her? Det var den seng derovre. Ja, tak. Hvad fanden er der sket? Jeg skal... Ej. Ej, nu bliver vi for mærkeligt, Daniel. Der er sgu nok hospitalsklaven i den her by. Det er jo bare tit, at de alle sammen går med skilt. Hvad er der sket? Er betjent, hvad fuck er der sket? Betjent, hvorfor har du spurgt mig fast? Det er fordi, jeg kørte med 1931, og du er sigtet anholdt for at modforsøge med tjenestemænd i funktion. Du er ikke begge udtalt til politiet. Okay, det er jo... 1931 nu? Altså, det er værre, så han lagt sig sidste rummel. Det er jo pudsigt, fordi det ikke er særligt kusk. Nej, det er... Du får... Hvad hedder det? Mere viden på stationen. Hvad siger du? Du får mere viden, når du kommer ind på stationen. Men, ja. Bliv lige... Hængende, ikke? Eller hvad man skal sige? Ja, hængende? Jamen, jeg ligger jo bare her. Jeg kan ikke lige huske, hvad fanden der sker. Få lige læreren til at kigge på den gang. Og få dig om til at blive hængende. Og hvem har Anders der? Jamen, så er der måske nogen, der har skudt den. Den kan vi tage ind. Fucking psykopat-panser, man. Det er bare et løb, man. Svig. Er du okay, kollega? Hold. Lidt ondt i mit bryst, og... Ja, det kan jeg sgu da godt forstå. Fuck, jeg blev forskrækket, man. Jeg kan ikke huske min skid. Nej. Det eneste, jeg kunne høre, det var babu. Bare lige søndag, ikke også? 24, så... Ja. Vi tager den ind på stationen. Ja, så må du lige opdatere mig. Yes, og så må du nok lige sætte hjem eller noget andet. Hvis det er... Ja, det kunne godt tænkes. Hold da op. Er du blevet tilset her? Ja. Venter du på din kammerat? Mhm. Kan jeg ikke få dig til at vente ude i ventestuen engang? Jeg ved ikke, om man kraftedeme her og sover, så kan man ikke få lov til det, mand. Hej, betjent. Hej, betjent. Åh, ikke det der. Du kan stille lidt trippen, ja. Ah, kan du ikke stå stille, mand? Du stresser dig fuldstændig rundt, mand. Ellers har jeg haft en god dag her, Bidjøn. Jeg må stille og roligt lige indtil der sker. Kan jeg låne min telefon, så jeg ringer til min advokat? Det kan du, når vi kommer ind på station. Lige nu, der er du jo indlagt på sygehus. Hvad, bror mand, kan du ikke ringe til min advokat?
Bøllebror, hvad hedder han? Og hvad er hans nummer? Kan du huske det ud? Han hedder Antonio. Nå, Antonio! Jeg ringer til ham. Ja, så hvad så snakker jeg med, hvad hedder han, Santiago's advokat? Hold Santiago videre til efternavn. Fernandes, tror jeg. Yes, du siger bare til, når lægen har givet dig til at blive skrevet. Yes. Det samme med dig, ikke også? Hans advokat venter udenfor. Hvad siger du? Jeg beder ham om at køre til PD i centrum. Roman, han står lige derude, mand. Ja, jeg tror ikke, det var sjovt, da vi spiller ping på. Jamen ved du hvad, desværre, jeg har ikke tid til at tage det her på en offentlig hospital. Jamen Roman, vi har heller ikke tid eller penge til det. Hvor hurtigt er det? Velkommen til P03. Vi har en kollega nede på P1, eller hvad hedder det, hospitalet, eller hvad hedder det, skudskift. Oh, det ringer så til P24 skift? Ja, det er P24, du skal ikke. Hvad er hans status? Han er på bevidsthed lige nu. Han er lige ved at komme til sin skade, blev nok også psykologi tilsikker lægen. Jeg har anholdt det hernede på P1 også. Så er det ved at blive tilsikker af en læge. Modtager. Han var også bevidsthed før, men kan godt komme hernede med 12. T4, og jeg kan ikke kunne noget af, hvad skal komme op på PD, I siger jo bare ikke, at de gider. Ja, prøv at komme ind, vi er inde i vinterstuen, eller ikke inde i, vi er derinde ved sengene. Det kan jeg ikke, de der panser, de vil komme ud. Der er ingen, der har sagt, at du ikke forlader stedet. Det er du forlader bare stedet. Du er ikke anholdt, du er ikke sikker. Nej, det er du udmærket godt klar over, men altså, hans advokat står derude og venter. Jamen, det er ikke for sjovt, at vi bruger penge på det her. Jamen, der er ingen, der har bedt dig om at blive her. Du må gerne gå, hvis det er. PT, har du lige et øjeblik lige hurtigt? Ja, det har jeg. Hvad så? Nå, der var nogen, der synes, det har været pisse sjovt at starte dine sirener, og så skære din dæk op. PT til P03, jeg får at vide, at min patruljevogn er blevet saboteret, at dækken er blevet skåret op, og at sirenerne er tændte. Ja, de er i hvert fald slukket nu. Nu er patruljevognen så væk. P03, kom. Der er noget derovre. Det er modtaget. Er det ham eller hvad? Det er lige nogen skift. Kan vi gentage et sit nu? Jeg siger, det er modtaget. Jeg kan ikke hjælpe lige nu. Jeg er på vej ud med en bil, når jeg kan. Skift. T4. Giv mig 2 sekunder, imens jeg tjekker det sygesikring. Vi kan ikke komme så langt lige pt. Jeg er på arbejde med GoPro på aften. Vi har en patruljevogn, der har skåret dækkene op, så det er... For helvede, mand. Hvad så Rasmus, mand? Skal du tilsætte en læge, Lasse? Hvad så Rasmus? Jeg spørger dig om noget her. Skal du selv se? Ja, jeg skal lige hen og ligge herhen. Jeg har for dagen. Jeg har ondt. Jeg har ondt i sine min sige. Hvis du skal tilse, så bliv liggende på sengen en gang. Ja, jeg skal nok. Ja. Ja, okay. Ej, ups, for helvede. Det var altså lige en mindre fejl. Vi får lige ud af det der pis der. Hvad er det, du har gang i? Ingenting. Vent da lige rundt. Vent da lige rundt, for helvede. Åh, hvad laver du? Du er også tovlig at gå ind foran det der. Altså, det er da dumt. Så lad være. Det der hiver jeg ham i support for. Det skider jeg på. Ah, shit. Gider du træde væk fra ham engang? Ja, Lasse, væk. Ja, nu skal du jo gå væk. Nu, gider du at træde væk? Amen for helvede. Du skal du for fanden stå stille, mand. Underlæg, fuld ud! Skal vi lige pause? Vi skal lige have vores marker fri her. Pause her. Så, kør. Kom. Au. Ja. Undskyld, Rasmus. Det er 10.
Rasmus, var det dem der lige kom løbet? Ja, dem er boost til. Jeg blev lige sat i strips. Ja, det var altså lige en fejl før, det. Hej Mikkel Kure. Hej. Med knive og alt muligt, så ja, Petty, skal lige... skal vi køre din ambulance tilbage til... Eller hold kæft, skal vi køre din politibil tilbage til hospitalet, eller skal jeg køre dig over til den? Ja, vi kan bare gøre det. Jeg skal lige... Okay. For helvede. Oj! Lad. Så blev skudt. Så blev skudt. Rasmus? Rasmus, skal jeg ikke lige låne dig? Nej, det kan du ikke. Nå, de har lige fået deres ven ud eller noget? Ja, den er positiv, men jeg tænker... Shots, ja, det er klart. Hvis nogen spørger, jeg begår ulovligt. Altså, jeg bare gør det. Ja, men, ja,